rolig. Skider den ikke. Ja, Niklas, prøv at kigge her med hunden. Prøv at se, Søren, det kan godt lide det. Jeg synes, det er sjovt. Ja, hvad siger du? Hvad hedder sådan en lille hund? Altså, jeg tænker på type. Det er dansk skovhund, og så Cavalier King Charles. Det er sådan en blanding. Ja. Han er rolig. Hvad gør den hund? Er det helt den? Er det der er ved den hund? Hvor er vi? Nej, må du godt, tror jeg. Du må slet ikke komme tid lige nu. Nej, hvor er ikke tid lige nu. Den er hurtig. Jeg lige gik på søvnøveren. Ikke også? Ja. Men nej, men Så hun vender sådan siden til. Sådan som om hun vil knuppe sig op. Det er jeg godt nok overrasket over. Der er heller ikke nogen, der har troet på mig. Nu er det dokumenteret. Beklager mig med røde fest. Jeg synes, det lille hund er sjovt. Det er store tider. Godt nok nogle ordentlige masser. Den er bare helt vildt kær, den der side, jeg også Ja, har. nej. Prøv at se, hvad kom bagben. Jeg ser bare, jeg ved ikke bagbenene. Halen, den krummer sig sådan helt sammen. Ja, det tror jeg. Ja, du er så dygtig. Ja, det var godt. Helt samlet til i hovedet der.